lidt mor. Du må ikke gribe mig med det samme. Nej. Så, nu er den der. Ja, det kan vi se. Hej, Gitte! Gitte, du har glemt du. Det var dog utroligt. Det er bare for mindre smerte i hovedet. Nu gør det. Ja, nu gør det. En 69. Bliv ved med det der. Så skal du løfte ham, Man jo. kunne egentlig godt have 6 sådan her. Det kunne man egentlig godt. Lige hør. Hvor lang tid skal han have? Lidt længere. Lidt længere tid. 5 minutter på hver side. Han har været 1 minut nu. Han får lidt mere. Han er 1 minut og 5. Ja, men der skal meget mere til. Fordi i går der stod jeg på 3 minutter og 17 sekunder. Seriøst. 3 minutter og 17 sekunder. Kan du holde balancen? Nej, jeg kan ikke. Du må ikke slippe mig. Nej, heller ikke. Jeg vil gerne ned. Nej. Jeg har ondt i hovedet. Ondt i hovedet. Du skal have 2 minutter til. Jeg har ondt i hovedet. Popcorn, de plejer på 3 minutter. Au, jeg har ondt i hovedet. Hvor smider ham? Ja, det ser du lige sådan der lige. Jeg græder helt. Nej.